langt. Der kan køre også dem, der kigger på de der dieselbiler, som kan køre nærmest over 25 km liter. For eksempel måske 100 liter diesel, den kan køre 2.000 km. Der er sådan noget andet. Nu kan jo køre dobbelt så langt jo. På diesel jo. Kører jo, så det er jo så diesel er jo så bedre, billigere på de lange afstande jo. Så det kan så godt være, at det var en diesel, jeg skulle have så. Men på den anden side, så bliver de der grønne årlige afgifter jo også meget højere, når det er diesel. Men alligevel, altså, om det er 1.400 om året, eller det er 5.000 om året, det er altså ikke det, der er dyrt. Det, der er dyrt, det er jo brændstoffet. Så den kører jo rimelig langt. Det er så nogen, jeg har taget fra. Ej, for eksempel den der Audi A6 her, blev nærmest kun køre måske 10 km literen. Eller under 10 km literen, 100 liter benzin, kører den måske kun 1000 km. Så den her kører endnu mindre, den kører måske kun 800 km. Kører måske 800 km på 100 liter benzin, så det er altså rimelig hæftig dyr. Sådan en A4 her. Så er der sådan en Ford Mondeo her, som også kører pænt hurtigt, 215-145 heste, og billig også 17.000. En Ford Mondeo sedan, men det skal jo nok, det skal selvfølgelig være en stationcar, hvis jeg skal have sådan en Ford Mondeo der. Det er så ikke lædersæder, men jeg tror de sæder, de er altså bedre end sådan. De sæder i sådan nogle billige japanske biler. De der sæder her er ikke så gode i sådan nogle små japanske biler. Det er sådan nogle små hårde sæder her, som her. Nå, der er en Ford Mondeo her fra 2004. Så de kører så. Jeg har jo kigget på dem mange gange jo. Så nej, det er sådan, jeg kommer til at sidde op og sove der. Så altså sæderne, bilen må godt være sådan lidt stor i det. Også sæderne, det skal være til lidt sådan nogle større mænd. Jeg har brugt næsten 100 kilo. Så fandt jeg sådan en Toyota Avensis. Den er faktisk rimelig stor bil, den er faktisk okay. Den er faktisk ret pæn, så man kan altså få mange pæne. Du kan se, hvor stor bred den inde her, sagtens ligger og sove her. Det er jo så nærmest, det er jo så, hvor bagsædet er op her. Altså, jeg kunne ligge og sove her, bare sådan om sædet er op her, og godt kunne ligge på skråt her, med mine ben op og sådan. Man ligger altid sove bedre, når man ligger ned. Det er faktisk også okay, blød, ser meget blød sidde ud og ligge og sove. Men som sagt, jeg tror, hvis jeg skulle sove en bil sådan, så tror jeg, jeg vil sidde i førersædet. Og jeg selvfølgelig ikke lige i tomgang altid, men det vil så gøre, hvis det er koldt og vinter måske. Gå an på, hvor jeg er henne og sådan. Hvis jeg holder en ind i byen, så pludselig jeg ikke er en tomgang. Så holder jeg ude et sted, jeg ikke føler mig sådan, så tryg. Parkeringsplads, ud af en mærkelig sted ved en strand og sådan. Så, jamen så, det ved jeg ikke, så tror jeg ikke. Så vil jeg i hvert fald holde sådan, jeg kan komme hurtigt væk. Hvis der kommer nogen og banker på vinduerne og sådan noget, så åbner jeg så ikke, så kører jeg altså. Og jeg fandt den her Toyota Avensis, men det er måske den samme. Ja, det må være den samme. Den skulle så bare være super flot stand. Den står utroligt pænt indvendigt og udvendigt. Meget velholdt og flot bil. Men den er, koster så også lige 46.000. Så man kan også godt se på dem jo, men det er jo så heller ikke en bil til 20-30.000. Det er jo sådan en bil nærmest til 50.000. Så. Men det er jo sådan en lille hjem, jo. Det kunne også godt være sådan en her.
og der er ikke andet for at prøve nogle forskellige biler. Så sådan en stationcar her, det er sådan der, jeg kommer til at bo. Kommer til at sove i sådan her. Det er så min forfra personbiler alle. Og forhandler. Og pris. Men jeg bare har kigget gennem, jeg nåede op til side 11 eller sådan. Så altså, hvis man overhovedet skal have noget bil, der skal køre og sådan noget, så skal man altså over 10.000. Må lige se på søgning, om jeg fik leasing og alt muligt. De kommer med alligevel, alle de der legebiler, og de putter med, de putter med ind alligevel, selvom man, man vælger dem fra, så kommer de ind alligevel. Så der er en masse legebiler her, men man skal op på 6-7-8.000, før man kan købe noget bil. Som her, der begynder de der. Så 6.800 her. Det starter der. Men man skal holde sig nok væk fra dem helt ned i bunden her. Så lad være med at gøre på det. Det er bare problemer der. Så man kan også have sådan en Suzuki Alto der. Så et år til syg. 8.800. Det kan være, at manden vil sælge, hvis man tilbyder ham 8.000. Hurtigt handle 8.000. Hurtig handel, det kan man nok gøre, så man skal lave en hurtig handel, 8.000, det kan man godt tilbyde. Man skal selvfølgelig ikke tilbyde manden 5.000, når den er til salg til 7.000. Så skal du ikke fornærme manden, ja. Men når man køber sådan en bil der, det skal ikke være grunden, at man kører den, og den koster 8.000 eller 8.900 eller 9.000. Så er det fordi, man skal tro på bilen. Det skal ikke være grunden til, at man køber den. Den koster 500 kroner mere eller mindre. I den der, det er jo, man skal jo så tro på. Tro på, at det er en god bil. Så springe de der over, det er jo sådan at købe. Det er ligesom at købe et lotteri. Køb de der helt billige her. Så den der, den bliver leveret nysynet. Den der Suzuki Alto der, den bliver, hvis man køber den der til 13.900. Så det kan man også godt tilbyde 13.000 på sådan en. Det bliver altså leveret nysynet. Så har man der i hvert fald en bil, man kan køre i 2 år. Men jeg tror ikke, man lige sover allerbedst lige de små sæder der. Sidde op og sove dem. Det er ligesom at sove på en sådan taburet der. Det er ligesom at sove på sådan en lille taburet. Men man kan jo lægge, man må også teste det, man kan jo lægge bagsædet ned. Og have sådan en form for skummadras og lægge på en anden mærkelig måde der. Det må man så teste. Man må køre en tur, og så prøve at lægge sig hen bag i bilen. Så ja, det er også en mulighed, at man køber sådan en. Nu har jeg åbnet mange, så det er sådan en lyssynet. Men det er jo så kun, og den er faktisk kan trække 750 kg, men det er kun de gamle, der kan. De er godkendt til at trække 750 kg, så kan jeg godt få trække sådan en mini. En mini campingvogn under 700 kilo. Det gør den dog nok ikke særlig godt. Så man kan få sådan nogle mini campingvogn, der vejer under 700 kilo. Det er en af de eneste biler, der kører, er billige, som kører over 20 km literen, som kan gøre det. Så den koster så 740 kroner om året. Så koster den næsten ingenting, ja.
Se, det koster 62 kroner om måneden, så kommer det jo ikke til at betyde noget. Så det gør ikke noget, ja. For eksempel, den kører 19,2, den her, den koster så bare en lille smule mere. Koster så 1400, koster så 1420, divideret med 12. Ja, 119 kroner om måneden. Jeg har link til de der tabeller med skat af de der grøn ejerafgift. Den ser faktisk meget pæn ud, den her Chevrolet, den ser meget fin ud. Så kører 145 km i timen. Se, men der kan ikke trække noget, men det kan mange af dem, de kan de der Citroën C heller ikke, eller Citroën C1 mikrobil kan ikke trække noget, og heller ikke Toyota Aygo og Peugeot 106, de er ikke godkendt til at trække noget. Så den kører, hvor meget hurtigt kører den? 145 km/t. Det så kan man jo ikke miste bilen, og så kører en Suzuki Alto kører. Og det kører 165-62 heste. Det er så 51 heste. 0-100 på 17 sekunder. Så det er så ikke sådan en der, man får bare en fartbøde. Man mister ikke sit kørekort på den der, i hvert fald ikke på motorvejen. Ja, man skal vist køre dobbelt, for eksempel hvis man skal køre 80, og man kører 165, så er det så 100% overskridelse. Det siger, at man kan kun miste bilen, hvis man stadig der kører, hvor man kører 70 km i timen, man kører 145, så kan man miste bilen. Så vi kan bare, det er bare for sjov skyld, jeg sidder og klor. Så den der har jeg, den hvor jeg har lært om biler, så jeg skal også læse om det på Wikipedia. Jeg skal læse om den. Så. Der er mange biler under 30.000, man kan få. Også de her Kia Picanto. De kan også trække. De kan også anhængertræk. Se, det kan trække 700 kilo, kan de her trække her, så faktisk Suzuki Altoen er godkendt til at trække 50 kilo mere. Så det var så derfor, jeg blev interesseret i, om den kan så laste 90 kilo mere, men den kan så trække 50 kilo mindre. Så er så også der bredere, den er 1,60 og 3,55. Den er kun 1,48, den er 12 cm bredere. Så der er en større bil. Den her. Så det er også et bud på en god bil. En god billig bil, sådan en. Så der er meget rart, der er lidt mere plads i. Den har vist nærmest, der er vist 7 år garanti. 7 år garanti på skrovet. Den der Kia Picanto. Jeg har aldrig, jeg skal ikke huske, der står Kia Picanto blandt de bedste mikrobiler. Modellen fra 2011. Kias helt store triumfkort er til 7 års garanti. Der gør man stadig købe brugt og have fabriksgaranti, hvis alle servicerne er overholdt og stempler. Det er sådan her, så det gælder så. Det gælder højst 150.000 km.
så der er 7 års garanti. Der er op til kun 150.000 km. Og så kører 270.000. Så man kan Picanto er helt overset, man kan bare søge på den måde her. Man kan bare klikke ligesom en webside. Så pris. Det skal være fra 2015 eller sådan noget. En kro og alt muligt, så tager den alt muligt med her. Leasing og for alt det der væk. En kro og uden afgift. Det var så modellen efter 2011, var der et eller andet ved. Så ikke dem, der koster 15.000. De koster så mere. Så der er en Kia Picanto med en 1,0 liters motor her. Træk 700 kilo. Så den kan laste 500 kilo. Den laster altså 100 kilo mere end en Suzuki Alto. Den laster 100 kilo mere. Den trækker så 50 kilo, men det kan så være ligegyldigt jo. Så kører den faktisk også 400 meter længere på literen. Så det er også et godt bud på en lille billig bil. Den ser faktisk rigtig pæn ud, den her. Så der er også nogle mennesker, der har sådan nogle biler. Det er jo ikke unge mænd, der ligger og kører rundt fuldkommen som sindssyge i sådan en bil her. Der suger vi alle to søgning her. Lille Kia Picanto søgning. 1 liters. Så skulle der være en ny model fra 2011, for sådan bliver sådan en her på 2012, så den kører så meget længere. Den kører så 24,4. Så lad os lige lukke den anden ned her. Den kører jo 20% længere. Så det er så modellen fra den der nye opdaterede model fra 2011 og fremad. Så den kan også trække 700 kilo. Og kan laste 500, kan laste altså 120 kilo mere. Den laster 120 kilo mere, en Suzuki Alto trækker 700 kilo, så det er altså ikke nogen dårlig bil. Det er så 23.000. Den er også pæn indeni, så man kan sagtens få en pæn bil. Var under 30.000 kontanter. Sælget som afhentning, så skal man nok lige tænke sig, når de skriver sådan der. Altså, når de ikke skriver, så skal man nok ikke købe det. Det er sådan et afhentningstilbud. Så skal man nok købe noget andet, noget der er nysynet. Se, der er en for 2013 her. 2013.
det er det samme.